Kør det. Det er fint. Det er det. Fuck nu, mand. 4. gang. 5. gang. Er det mig? Er det mig? Kører du? Yes. Er jeg på farten? Jamen, vi er på vej. Vi er på vej til hastighedsbestået. Vi er på vej. Vi er på vej til hastighedsbestået. Kom med fjorden. Fuck, nu har jeg det godt. Du skal da holde på det rette der. Wow! Okay, du kører fedt. Ja? Hvem er det? Det er os. Er det jer? Åbn døren. Okay, hvad så? Hvad så? Hvem Brian? Hvad så? Hvem Brian, har du lige gået op? Det er Anders. Nej, fra skoven. Det er fra... Er det? Ja, lige nu. Jeg kan godt se, hvad en gun her. Det er ikke noget. Skal ikke være en gun her. Må jeg få den igen? Få hvad? Okay. Hvad er det nu? Hej. Hvad så? Skorpion. Hej. Skorpion hvad? Ja, Skorpion var. Okay. Åh, jeg er ikke, man. Kan du ikke pege på en af de andre? Hvad så? Skal der handles? Yes. Ja, vi skal lige tjekke det først. Tjekke det for hvad? For enheden. For enheden. Hvor er du fra? Næstved. Har du handlet før? Jeg kunne ikke have handlet før. Jeg har handlet masser af gange. Jamen, så tester du bare det ud af. Hvad så? Er det i orden? Nej, det der, det er ikke i orden. Det der, det er i orden. Det er ikke i orden, det der. Det er ikke det samme, som jeg har prøvet før. Det er ikke i orden. Det er i orden. Du kan få 45, altså. Jeg skal have 50.000. Du kan få 45, for det der, det er ikke i orden. Tony. Vent lige lidt. Det er 50 værd. Du har kun 45, det skider jeg på, men det er det 50 værd. Har du 45 på dig? Jeg har 45.000. Okay. Er noget papir? Ja, hvad er du gang i? Hvad laver du? Altså... Der er for 45. Der er ikke for 45 her. Der er 45, det er der. Giv mig de 45. Der er ikke for 45.000, det er der. Giv dem de 45. Nu giver dem de 45, sagde jeg! Der er kraftigt mest for 45.000, det er der. Fuck, hvor er det her, mand? Tony? Ja, vi ses. Ej, for helvede, mand. Kom on, mand. Kom her, mand. Hvad så? Hvad så, min? Hvad er klar? Okay, det er til mig, Frank. Det er til dig. Det er okay. Hvad synes du?
Jeg synes, den er stor. Hvad så, Tøj? Kom lige op. Næsten. Hvad skal du bruge den til? Du skal være sammen med mig inde i min seng. Når du ikke er der. Kom her, Ginko. Rolig, man. Tæt dig! På plads! Ud i køkkenet med dig! Den kan lige være her, hva'? Ja. Frank, det der med at gemme dope her, det kommer altså til at koste flere kroner. Hvad mener du? Jeg mener, det bliver dyrere, altså. Sisselmand, piger nede fra klubben. Hende den lyshåret. Hun lige blev sat en måned i isomand på grund af en eller anden perker, har stillet noget dope et eller andet hjemme i hendes lejlighed. Så jeg skal bare have flere penge. Hallo. Nogen hjemme? Mhm. Prøv at se det. Hvor kæft, King. Kom her. King, kom her. Du skal tale pænt til den. Skal hun have to? To mere. Okay, så får du to mere. Hvad så? Har I stadig noget kørende? Nej, Vigvin? Ja. Knæpper hende? Er hun damen? Nej. Nej, jeg skal sgu ikke have en luder til dame. Er hun vild? Ja, hun er meget vild. Stønner hun meget? Det gider jeg sgu ikke at sige til dig. Er du vild med hende? Du er da ej vild med hende. Du er da vild med hende. Du er da vild med hende, jeg skulle da ikke sidde og sige. Det gider jeg ikke sige, om hun stønner til dig. Man. Ved du, hvem der stønner mig? Mette. Mette? Nej. Mette, hvem? Mette. Louise. Viks veninde, Louise. Det stønner lige meget, om du giver hende i munden eller mellem patterne. Det er okay. Det er okay. Det med patterne. Det er vildt okay. Har du ikke prøvet det? Hvad er det med pærerne? Mhm. Nej. Tjede dig, man. Nej, ikke? Har du ikke fået suttet pik? Jo. Er to piger på en gang? Ja, to piger. Hvor er der godt? Har du? Nej, er der ikke. Hvad mener du? To piger suttet min pik? Ja. Der skal altid mindst fire piger, det er slet ikke min pik. Fordi den er så stor? Lige den er kanonstor. Jeg har gang pisse en pige ude, så beder mig om at spærme det bagefter. Hvad? Jeg skal lige have den igen. Du har spærmet... Du pisse en pige ud. Nej, jeg spærmede hende i hovedet, og så pissede jeg det rent bagefter. Hvad er det? Det gjorde det da, ikke? Det gjorde det. Du spærmede hende, og så beder hun dig om at pisse det af bagefter. Det er da for ulækkert, mand. Det er ikke ulækkert. Det ville hun jo selv. Det var da perverst. Det er det da ikke. Det er da vildt perverst. Jeg ser hende sgu da heller ikke mere, mand. Det er lige meget. Det var din mor. Hvad så? Kom over, man. Slap af. Åh, jeg må ikke røre min mor. Jeg må ikke sige noget om min mor. Så bliver du sur, eller hvad? Åh, hvad er det? Ja, så er Frank sur. Dam Square. Ved du, hvor det er? Ja. Han skal tjekke dopen foran dig. Ja. 200 den hvide. Mm-hmm. Her er 100 kilo. Så får du fået dopen, før han får penge. Ja. Godt. Er der mere? Jeg skal lige have mine penge, ikke? Du får dem, når du kommer hjem. Hvad? Du får dem, når du kommer hjem. Jeg skal have dem nu. Jamen, jeg har dem ikke nu. Jeg skal bruge dem nu. Jeg kan skaffe en anden. Okay. De penge skal lægge dig, når jeg kommer hjem. Ja, fredag. Du lover? Du går først. Husk det. Ja, du går først.
En fisk. Sig farvel til din bror, han kommer her. Tror du, de kan knæve sådan en? Ja, det vil. Man kan ikke have fået den ned. Hallo? Hvad fanden er det her? Er det banan, eller hvad for noget? Indbakke banan. Hvad er det? Hvad er det? Det er min jakke. Kan man gå rent med det? Nå, tror jeg ikke. Det er en konjak. Må smage. Det smager godt, hva'? Hvad laver du, mand? Stæt ikke dine fissefinger ned i mere om en jakke, vel? Jeg smager sgu da ikke dine fingre. Jeg stæt ikke mine fingre ned i din øl, hvis jeg skal smage din øl, vel? Vil du smage? Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, du skal ikke stikke dine fissefinger ned i mere om en jakke. Skal jeg bede min øl, eller skal jeg smage, hvad du fik i går? Du skal da smage, hvad jeg fik. Dårlig. Den der, ikke? Den har dobbelt så meget sti, som du nogensinde vil få. Den der? Ja, den der. Den der? Ja, den der. Det er fisk. Du får meget fisk, hva'? Så giv mig. Måske skylde ned. Må jeg godt lige drunde den der ammoniak der? Kan du godt lide? Nej, jeg har bare beskidt ind i. Så tager jeg sgu kylling. Vi smager heldigt. Ja, det kan jeg, mand. Vi smager. Det er Pernille. Hej Pernille. Skål. Fuck lige her, man. Jeg skal ikke have citroner mere. Nej, det er fejl. Skål. Jeg skal ikke have en fissefinger i min grænse. Hej. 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 Der er ikke noget, der siger hej. Hallo. Hej. Hej. Jeg så dig nede, da jeg gik op ad trappen, så jeg så dig nede på dansk. Jeg så dig nede på dansk. Nå! Jeg så dig nede på dansegården. Hvad hedder du? Jeg hedder Bettina. Bettina! Bettina, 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 Jeanette. Bettina, Jeanette. Er du fra Jylland? Er du fra Jylland? Nej, jeg er ikke fra Jylland. Det lyder som om, jeg kommer fra Jylland. Nej, jeg ved bare, alle Jeanette og alle Bettina, de kommer fra. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Hvor kommer du selv fra? Jeg kommer fra Østerbro. Hvor Østerbro? Hvad drikker du? Jeg drikker Carlsberg. Okay, Carlsberg. Hey, danser, kom her. Vi skal en Carlsberg. Vi skal en guldtur. Hvorfor drikker du Guldtuborg? Fordi jeg kan ikke lide Guldtuborg. Nej, det smager ikke. Det er ikke Guldtuborg, man. Det er meget billigere. Er du kommet her for at drikke dig fuld, eller hvad kommer jeg her? Er du frisk i mig? Jeg er ikke kommet for at drikke dig fuld. Jeg spørger, om du er frisk i dig, men jeg snakker om kærlighed. Jeg er ikke frisk i mig. Har du nogensinde mødt det? Åh, har du nogensinde mødt det? Åh! Det er ikke godt. Hvad så? Hvad slog hun dig? Hvad slog mig? Hvad slog ikke dig? Hvad slog hun dig? Det var smukt, så kom her. Det er mig. Hej, det er mig. Hvad så, Vic? Hvad så, Frank? Vækker jeg dig? Nej, det er okay. Okay, Frank, man, kan du huske ham pøkkeren? Det er ham, der står over en anden side og kigger på mig. Han er kraftedet med igen, du. Står og glår i øjet, mand. Det er svigt. Hvad fanden skal jeg gøre, mand? Så jeg kan kaste en flaske over hovedet på mig, eller hvad fanden?
Ja, kan du ikke gøre det med flasken først, og se om det virker, så ring til mig bagefter. Hvad hvis han er psykopat, mand? Hvad hvis han går helt amok over det med flasken? Frank, kan du ikke lige komme forbi? Nej, så pus king for ham. Frank. Jeg skal nok ordne ham. Det bliver bare ikke lige i dag. Du skal ikke for meget. Jeg kender dig godt, mand. Du sidder bare og hænger ud sammen med Tony lige nu. Nå. Frank. Mhm. Ses vi? Ja, okay, vi ses. Senere? Senere. Vi ses. Hvad så? Hvad så? Der er en svensker. En svensker? Der er en svensker. Fiser rundt og spørger efter dig. Hvad vil han? Jeg ved sgu ikke, hvad han vil. Jeg føler ikke ordet, hvad han siger. Hvor er han henne? Han står derude. Derude? Han står lige der. Du bliver her. Jo, jag har hört att du kan ordna bra rök här. Var du gör det hen? Ja, lite röt. Runt omkring. Känner jag sko inget till? Kan du rycka till? Känner du inte igen mig? Ska jag det? Jag satt ju inne samtidigt för fan. 4 år sedan på Västra. Frank, för fan, jag satt ju cellen bredvid dig för haschsmuggling. Yeah? Du blir kliva. Det är flan. Du... Kan du hjälpa mig, tror jag? Vad har du hört, Anna? Som jag sa här och där. Varför lima? Jag säger att du har bra varor. Vad ska du bo? 200 gram. En mar? Ja, men det finns en marknad i Malmö också, vet du. Och när ska du ha det? Imorgon. Det kan jag inte. Jag ska bo minst 2-3 dagar, man. Jag ska haft dig alla. Du ska bara ringa. Coke, speed, piller, hash. Vad som helst. Jag får några goda hvide heroin om ett par dagar. Det måste vara brunt. Jag måste ha det imorgon. Det kan. Det går som en bara. Får 700 kronor i grammet. 700. Okej. Okay. Jag ska se vad jag kan göra. Hur lång tid tar det då? Va? Hur länge ska jag vänta? Ja, 20 minuter. Du kan bara vänta här. Precis om 20 minuter. Okay. Tulumbe. Smag den. Smag. Smag den. Frank. Må jeg selv vælge? Ja. Lad os se. Du synes, den er? Ja. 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 Ja, vel. Hvad siger du? Ha? Frank. Skal jeg lave dig, ja? Ja? Du kan lave den, ja? Det er mig nemt, ja? Du kopper vand, ja? Du kopper vand, du kopper mælk, ja? Så du har en kop olie, ja? Og så du... Det bringes i kår, ja? Ja? Kan vi gå ned snart? Ja. Det kan vi godt, ja. Og så det bringes i kår, ja? Og så du har 6 kopper mælk med vand, ja? Sådan, ligesom pommes frites eller sådan. Og det er det. Okay. Det er okay, Frank. Jeg ved.
Skal vi snakke, eller hvad? Det ved jeg, ja. Svensker. Hvad med svensker? Jeg har mødt en svensker. Nå? No. Han skal bruge 200 gram dope. Brunt. Nå? No. Han skal bruge det i morgen. Frank. I morgen? Det er lidt... Det er lidt for hurtigt, ja. Hvordan skal det køre? Hvis du skaffer dopen til i morgen, så henter jeg den her. Så når jeg dealen, så kommer jeg herover bagefter med pengene. Ah, fuck. Du skylder mig 50.000, ja. Du er min ven, ja. Men du skylder mig penge, ja. Og de penge er ikke her endnu, ja. Jeg har problem, ja. Kan du forstå det, ja? Jeg har problem, ja. Det er 50.000, ja. Det er ikke noget problem, du får det. Ja, det er problem, ja. Du fik på klods, ja. Du fik på klods, og du har sagt, ja. Jeg kommer med det samme, ja. Når det bliver solgt, ja. Og så ved, penge er ikke her, ja. Og det er okay, ja. Vi er venner, ja. Aha. Så du kommer, og så du skal have 200 gram, ja. Det er meget, ja. Er det ikke meget? Jeg ved ikke, Frank, ja. Det er mange penge. Det er en god deal. Han er sikker svensker. Hey, Rasko, Rasko. Ne pizdi. Ne pizdi, pizdi, eh? Ne pizdi, to neću, moj. Okay. Znaš, ne pizdi, molim te. Ok, dobro ne hije. Imam klontol, eh? Med så Frank, eh? Dublovama, eh? Dublovama, eh? Liebe, eh? Du er her med penge, ja? Ja. Ja? Ja. Og det er 600 kroner for gram. Det er den. 550. Fuck. Det er 600, ja. Og hvornår er sælen de 50, ja? Hvornår er sælen, ja? Du får minister. Ja. Hold op, jeg har minister. Okay. Og så hvad? Så hvad? En deal? Se, jeg har købt en ny køleskab, ja. Til min datter, ja. Det er nyt, ja. Flot. Ja, ja, det er ikke flot. Det er ikke kun flot, ja. Men det er her køleskab og her fryser, ja. Hvad hvis jeg gifter mig en? Dropper så de 50? Ja, du fanden. Ej, fanden. Ej, kan du lige... Ej, lille fucker, ja. Men ved, vil du hjælpe mig, eller hvad? Selvfølgelig. Ja? Jeg skal rydde min bil, så kører vi lige op. Hey, hvem? Hey, Frank, ja. Du flipper, kom her. Jeg tror ikke, jeg må du være så. Ja, nej, tror jeg, det er samme. Hvad vil du? Frank! Frank! Ja. Skal lige have båret køleskab ud, mand? Du lover det med køleskab, ja, ved? Hvor gud? Ej. Hvad er nu? Ja, det er nu, ja. Jeg tager lige herop, så tager du det. Ja. Okay. Horacio. Nazovi me, kad to napravite i nemoj pisnit, molim te s tom puškom. Ne, ono, znaš. Polako mu je, polako mu kaže. Nema je, to je glupo je, da je to pura. Okej. Okay. Hej. Hva så? Og det er motorn han kjører ut med, det er okej. Okay. Okej, okay, det er i orden. Du kan få det for 900 gram. 900? Men dealen var jo 700. Du kan få det for 900. Men så er det 700. Då säger 800 då. 900. Varna i jorden. Okej, okay, 900 då. Okej, okay, det är 180.000. Ja, ja. Man får checka varorna då. Självklart. Ja. Tony, kan du lige komma? Har du noget brun på dig? Tag det. Jeg skal lige have noget af det.
Du er så glad, mand. Du har lige givet mig. Vi connecter ved parkeringspladsen bag Føtex. Lige over. Kender I pladsen? Kender du til det? Okay. I morgen klokken 2. Ses. Har det godt? Det gør jeg. Ja, det gør jeg. Nej, tak, mand. Jeg smagte det i går, så smagte det af helvede. Manden kan jo ikke bage. Din mor, hun bærer. Hun bærer gode gær. Vi ses. Okay, men stop. Vi ses. Tak. Ja. Så vi ses, mand. Ja, 15 siden. Okay. Men vi ses, da. Nu skal jeg skide. Hvad er klokken? Ja, 2. Hvor fanden skulle være så tidligt? Er det tidligt? Ja, 2. Det er en halv time for tidligt. Det er tidligt. Hvad skal vi lave i aften? Jeg ved ikke. Så finde på noget. Biffen. Vi går ind og ser en fed film. Jeg vil hellere se video. Jeg gider ikke se video, man bliver så dum af at se video, man. Du skal se nogle flere film. Jeg regner om. Jeg har engang fået sådan en pik i biffen. Hvad skal vi se? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det går. Jeg vil hellere se video. Ja, okay. Skal vi ikke gå ud, man? Okay. Er der nogle p-piller? Hvad fanden tror du, at Camilla Mianar, hun er til sportetoren? Hvad er du gang i, mand? Sportetoren? Hvad mener du med sportetoren? Rødpudding. Og Camilla Mianar til rødpudding, det ved jeg ikke, hvorfor. Vi så hende i går. Skal du bare sige tænke på det? Du så hende i går, så begynder du at filosofere under til rødpudding. Hvad er du gang i, mand? Godt. Synes du, hun er lækker? Hun er okay. Jeg tror nok, jeg er mere til hende, der Hugo-pigen. Nina. Nina. Nina, man. Nina og Hugo, det er okay. Mega spurgt i toren. Hvad så med hende der næren for elevatoren? Næren. Ja. Må du røde på hende? Ja. Og så er der abe, gør han ret meget. Og hvad så? Hvad mener du? Ja, hun er sort. Og hvad så? Abe, de er sort. Og hvad så? Hvad tænkte du så? Så tænkte du, hvad så? Kan du godt lade være med at tænke for meget? Vitaminpiller. Jeg skal over den anden afdeling. Lollakken. Aldrig, mand. Hende er det gonoré. Aline, mand. Line Pien. Hvem Line? Line Bauer Danielsen. Nej. Vil du? Det vil jeg da. T-avisen er så spurgt i to år. Mm. Så hun får ikke så meget lort på pengene, når man har rødpulver. Jeg skal have den. Betal den. Hvad er det? Han betaler. Hvad er det? Jeg gider ikke mere. Hvad er det? Betal, betal. Vi ikke er mig. Jeg har aldrig nogensinde knippet, vi ikke. Har du ikke? Jeg kan ikke. Den der... sådan en lud og fisse der. Så var første gang, da hun... så hun... hun lå bare der, ikke? Fuldstændig dopet. Og så havde jeg hånden nede mellem benene på, ikke? Guffer den på mig. Du går den på mig. Skide god til at gå den på mig. Okay. Du er mærkelig, man. Du skal aldrig stikke din pik ind i sådan en der. Gør det godt. Så jeg smadrede en af hendes kunder engang. Hvad smadrede ham? Mm.
kom kørende ud fra... Så så jeg, så kom hun ud fra sådan en opgang. Så kom der sådan en fyr ud lige efter. Så fulgte jeg efter ham. Så gik jeg over til derovre ved pissoiret, over ved kirken. Så gik jeg ind, så stod han og pissede, ikke? Så gik jeg ind til ham, og sagde, hvad... Det er den lille pik, du render rundt med der, hva'? Jeg kunne ikke gøre noget, han stod. Så pissede, ikke? Hvad så? Så nej. Jeg tror i virkeligheden, det er den grimmeste pik, jeg nogensinde har set. Så tog jeg ham i nakken. Så tog jeg ham ned. Så lå han der, så gav jeg ham sådan en... Fred Astaire, du ved, ikke? Tak, tak. Hvor fanden sparkede du ikke til ham? Der er sgu da ikke plads derinde, mand, til at sparke. Du kan da godt sparke ham derinde. Du skal da også sige, du kan ikke sparke ham. Jeg kan se. Du er stille, lad os sige. Tag dem her. Lad os sige, du sparke. Du skal stå stille, mand. Det der, kom nu her. Hvis du rammer mig, mand. Hvad? Pys! Hvad sker der? Hvad sker der, mand? Ja, tag dem nu. Kom nu, mand. Jeg tager dem selv. Hold nu op, mand. Vi har ikke tid til det der. Hvad er der, mand? Jeg vrider om, så står der derefter. Det er smart, mand. Åben. Ind. Hvor er det lidt tørende, mand? Gør det rigtig ondt? Ja, det går rigtig ondt. Hvad tror du, mand? Jeg vrider om. Må jeg se på den fod? Jeg må ikke se noget, skal skoene. Lad være med nej. Kom nu. Jeg gør det selv. Lad nu være, mand. Lad nu være. Jeg gør det selv. Det går pisse hurtigt, okay? Den er helt vildt forstyrret. Helt vildt forstyrret. Den er brækket, men... Nej, den er bare forstyrret. Jeg kan ikke få det lort. Skal tage det af. Åh, det er sindssygt, mand. Det går ondt. Ej, nej. Lad være ikke så hårdt der. Sid nu stille, mand. Det er roligt, du. Ja, men den skal jo... Det er herfra. Jeg bliver her. Okay, så giv mig dope. Ja, der. Hvorfor kører vi? Det ser kæreste ud. Hvor er du grænne? Har du pengene? Hvor er lækket? Hvad mener du? Hvad vil du med det, eller hvad kan jeg være? Vil du gerne vide, hvordan jeg har det? Få se vorene. Pengene først. Fræk varerne først. Jeg skal først have penge. Nej, jeg skal først have varerne. Altid varerne først. Hvad er det, fanden, mand? Come here!
fuck! Kom her op. Kom nu op med dig. Kom nu ned. Hvis I er ærger, så kan I komme ned. Kom nu, jyde bunder. Woo! For helvede, Kondi. Frank Jensen, 29.09.67-24.51. Du er sigtet for overtrædelse af loven om euforiserende stoffer. Vil du have en kop kaffe? Ja, tak. Har du fået varme? Ja. Hvad lavede du i den der udlejningsbil? Svensk udlejningsbil? Hvad? Hvem er svenskerne? Jeg har ikke noget med det at gøre. Du vælter ud af en bil, banker ind en af vores kollegaer, der er en brun røgsky omkring dig. Du tonser ned ad Gamle Kongevej op til Planetariet. Vi må ud i vandet for at hente dig og en pose. Ved du hvad? Du er simpelthen så meget udskidt, er du klar over det? Hvad var for noget stof, du havde på dig? Altså, hvis vi skal snakke sammen, så skal I snakke langsomt. Jeg kan slet ikke flytte mig. Hvor meget var der 200 gram? Jeg kender overhovedet ikke noget til alt det der. Hvor har du fået stof fra? Frank, du er i 91 idømt 6 måneders ubetinget fængsel for besiddelse af kokain. Er det korrekt? Jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg sad inden for, men jeg har siddet inde. Er vi enige om, at du er ude at skide? Nej. Du må da være ude at skide, ikke? Der må da være nogen, der skal have pengene, ikke? Og skal det ikke noget at sige? Jo, næste gang kan jeg så ikke få et rum med bad. Hvad skal vi lave til at tænke lidt over? Ja, skulle I til at gøre det rent, mand? Der er så stinket ulækkert, mand. De der skide narkomaner, der kan ikke gøre noget rent derinde. Og den lave løn, I har, så må I da have råd til nogle rengøringsdamer. Og så kan du selv tørre op. Hvor kommer stoffet fra? Hvor meget var der? Hvem skulle have det? Kom nu, Frank. Ikke? Har du stadig ikke noget at sige til os? Kom nu. Vi spilder tiden, ikke? Du må ikke holde mig længere end 24 timer, det ved I godt. I må holde jer til renerne, drenge. Hvad er klokken nu? Okay. I har et par minutter, så skal I slippe mig. Frank, prøv at høre. Der er nogle mennesker udenfor, der sikkert venter. I ved ikke noget. I ved ingenting. Nej, det er derfor, du sidder her. Hvad ved du, Frank? For at du skal hjælpe os. Hvad kæft, drenge. I ved ikke noget. Tror du ikke, vi vinder noget som helst? Hvad var det, om det her Tony sagde? Handler du meget med Tommy, dreng? Prøv at se, hvad jeg har her, Frank. En underskrevet vidneerklæring fra Tommy. Er det en god marker? Har I et godt kompagniskab? Underskrift. Vidneerklæring. Kom nu, Frank, ikke? Lad nu være at spille helt. Kom nu, Frank. Kom nu, Frank. Jeg har slet ikke lyst til at sige noget til os. Det er for det eget bedste, ikke? Vi ved godt, der er en masse mennesker, der venter på dig, ikke? Du vil ikke sige noget. Godt. Tag dit tøj, skrid. Klokken er 14.00. Det er torsdag den 25. Du er løsladt. Hvis du får lyst til at snakke med os, så ved du, hvor vi er, ikke? Ja. Afsted. Mette!
Hello, det må du sgu undskylde mig. Åh, oh, Franke. Hvilken overraskelse, Franke. Undskyld, Milo. Undskyld, på hvad? På i går, jeg ikke kom i går. Har jeg haft en aftale? Det kan jeg ikke huske. Det er en aftale, jeg kom her i går med pengene, ikke? Rashid, kan du huske? Jeg kan ikke huske. Hvad, har vi haft en aftale, eller hvad? Kom et stål. Kom et stål, Frank. Nå, og så hvad? Okay. Jeg har ingen dope, og jeg har ingen penge. Hvorfor du har ikke dope? Hvorfor du har ikke penge? Fordi politiet fik mig i går. Blev du boostet der? Ja. Ha? Mm. Frank blev boostet der? Blev du boostet der? Med 200 gram, ja? Og du kommer... Og du sidder ikke i fængst og i isolation, eller hvad er det, ja? Nej. Nej? Ej, det er mærkeligt. Det skal jeg sige, det er mærkeligt. Dome ligger nede i søen. Ja, det er mærkeligt, ja. Alt dome ligger nede i søen. Hvorhen? Nede i søen. Dopen ligger i søen, ja? Dome ligger i søen. 200 gram i søen, ja? Smart, ja. Fuck, man. Min bedste ven i København, Frank, ja. 200 gram i søen, ja. Fortæl mig mere, ja. Jamen, der hjælp mig, ja. Hvad? Hjælp mig, ja. Blev du boostet, eller hvad? Ja. Blev du boostet, ja? Hallo, hvad mener du? Selvfølgelig bliver boostet. Ja? Har du nogen papir, eller hvad? Hvis du bliver boostet, så du skal komme med nogen papir. Kom med nogen papir. Jeg har ikke nogen papir. Papir? Hvad for nogen papir? Jeg får ikke noget papir, når jeg ikke har noget på mig, vel? Får man... Jeg dubber sådan ikke paprika til... Det gør man ikke. Det gør man ikke. Nej. Hæ? Det ved jeg jo. Hæ? Nej. Hvad skal jeg sige, man? Det lyder en dårlig joke, man, det er altså. Nå. Skal jeg tro på dig, Frank, ha? Hvordan skal jeg køre den? Men du skylder mig 180, ja. Nu. Det er ikke 180. Det er. Milo, det er 120. Hvor meget vi har aftalt, ja? Hvor meget var det? 120 aftaler, og skylder dig 50.000 for sidste uge. Nej. Frank, ja. Det var 120, ja. Det var, ja. Men nu er 180, ja. Nu er 180, ja. Vil du spørge, hvorfor? Spørg. Hvorfor? Det er for din historie, som du kommer fra. For den historie. Det er den, ja. Så den vokser, det var. Den, så det er 180 og 50. Det er stadig for 50. Måske lidt tak. Frank. Hvad kan du gøre nu? Hvad? Kan du komme med nogle penge nu? Vi giver 50.000. Hvis Radovan tager med det samme, så... Jeg har lige noget, jeg skal ordne. Så... Kan du gøre det, ja? Jeg har en fyr, der skylder mig 50. Vi kan hente dem nu. Det kan du godt, ja. Okay, ja. Og resten? I næste uge. Okay. Så det er nu. After resten. Eller hvad? Okay. Vil du have kaffe, ne? Jeg kommer her tilbage om lidt, ikke? Ja, det gør det. Ha' det godt. Hvad er det, du snakker med mig? Stop af!
Hvad? Tag du noget? Skal du ikke ude? Er han farlig? Nej. Du ved, han er bare den der, der køber og køber uden at betale. Og når jeg kommer hos ham, så er han enten ikke hjemme, eller så siger han, jeg får pengene i morgen. Kan du se, man skal være over den 24 fucking timer i døgnet, mand. Hele tiden skal jeg minde om, hvad de skylder. Der var for eksempel en tyrker. Han er dummest og endt med at skylde Milo 30.000. Så man jeg tager ud, ikke? Og jeg havde været derude flere gange og spørgte efter pengene på en pæn måde, men til sidst var jeg nødt til at tage en kniv. Jeg stak den i knæskallen på ham og rev lortet op, så knæskallen røg ud. Men jeg kan godt tyde af Frank, du. Tidt tænker jeg på noget helt, helt andet. Bare glemte det hele med at komme ud af det. Hvad vil du lave? Altså, Milo laver meget godt mad, ikke? Især kager. Men jeg laver sgu også meget godt mad. Især shish kebab. Shish kebab, det er min specialitet, mand. Det skal jeg altså smage en dag. Jeg får også noget specielt krydderi op nede fra Yugo. Ja. Vegetta. Jeg giver den sådan en speciel smag, jeg har aldrig smagt nogen steder. Jamen, det er ærligt. Jeg går sgu og sysler med at rumme i en restaurant. Men du er den eneste, jeg har sagt det her til. Ingen gang Milo ved noget om det. Og det er altså deep undercover, det her. Men det er pisse svært, man. Det skal være et ordentligt sted. Ja, i byen? Ja. Jeg regner med dig, når det er, hvis det bliver til noget. Okay. Så lader vi Milo om at levere kagerne. Så har han meget ærkær med de kager, der. Ej, men du må ikke sige, at han kan bage. Det går ikke. Han kan ikke. Han ved ikke noget bedre, end at få folk til at spise den. Han spiser den ikke selv. Nej, det forstår jeg godt. Frank. Siger du har dem? Har du dem, eller har du dem, ikke? Jamen, jeg synes bare, at vi aftalte det. Prøv at det er lige meget, hvad vi aftalte. Jeg skal have dem nu. Jamen, jeg siger til dig, at du kan få dem til den første. Prøv at høre, jeg skal ikke bruge dem til den første. Jeg skal bruge dem nu. Ja, vær. Prøv at røre ved mig. Skal vi køre efter dem? Jamen. Ja. Hvad? Det var skyld med 52 så længe. Jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg ikke har fået dem. Okay. Okay, hvad? Fordi jeg har... Fordi man har haft nogle problemer, mand, med nogle ting, jeg... Ej, du har ikke fattet det, at det er alvor, vel? Det er ikke nogen lege, du har. Det er ikke nogen lege mere. Hold nu op. Slap dog af, Frank. Prøv at høre, hvis ikke du hjælper mig, så kan jeg ikke hjælpe dig. Jeg skal bruge dem nu. Hvad kæft, du kender min bror, mand. I har leget sammen, mand. Skal vi køre efter dem nu? Har de bror dem? Nej. Hvad så? Hvad skal jeg bruge din bror til nu? Du fatter ikke, at hvis det ikke du giver mig, så river han dine knæskaller ud. Hvad skal jeg med dit ur? Hvad skal jeg med dit ur? Ja. Du må tage dig sammen. Det er ikke mine penge mere, vel? Jeg kan ikke hjælpe dig mere. Okay? Slap nu af. Svindler. Hva? Skaff dit pæne ud, kan du ikke skaffe den? Prøv lige at høre, jeg er en pakistaner, mand, ikke? Han kan godt skaffe den penge til mig, mand. Pakistaner? Ja.
Herregelskere, mand. Er du klar over, at det er mine penge? Hva? Har du en idé til at skaffe mig de penge nu? Og det skal være lige nu. Ellers har jeg en idé. Nu går du hen i banken. Så bliver du pænt af pengene. Kom nu, mand. Jeg kan ikke røve en bank. Jeg kan ikke røve en bank. Enhver kan røve en bank. Ja, det er ikke. Se på. Jeg kan holde på den der. Kom nu, den er 4:15. Hvordan skal manden røve en bank nu? Han henter pengene. Afløb pengene. Han ser os aldrig mere. Problemet er nu. Bank og røde en bank, prøv at give ham det. Han kan ikke gøre det. Han tør ikke, vel? Det kan lige nå det. Hvad bank skal vi tage? Vi er travlt. Hvad bank skal vi tage? Det er jeg bank. Ikke. Jeg er ligeglad. Jeg har selv Amagerbank. Hvad bank bruger du? Amagerbank. Det skal i hvert fald ikke være. Det er dumme at køre hendes egen bank. Der er ikke andre banker her. Jydebanken. Så Jydebanken. Okay, vi tager den første nærmeste. Er der en Jydebank? Hvem er den der? Hvad fanden er den? Jydebank er god. Skal jeg et ordentligt sted? Kom nu. Rolig. Hallo. Er det roligt? Tag den roligt, mand. For ham, for fanden! Det er du ikke nødt til det, jeg vil. Selvom du har plukket en af os, havde den anden blæst jern ud på dig, din forbandede vatpæk, mand. Kom så. Så er der sted. Okay, giv mig så. Giv mig en streg, mand. Streg kan du få. Du kan få en streg, når jeg har min penge i hånden. Giv mig en streg, mand. Jeg kan få, når jeg har fået min penge. Så giv ham den nu. Man kan give manden en streg, hvis man skal bruge en streg. Når jeg har fået min penge, så kan jeg få en streg, ikke før. Kom så. Nu er det 4:15. Vi skal afsted. Så er det vatpæk. Hvad gør vi egentlig nu? Jeg taler med Emil om det her. Sørg for, at han får penge i morgen, Frank. Husk det. Selvfølgelig. Tony, hvad fanden har du lavet?
Hvad hører du? Det ved jeg ikke. Jeg hører, du har smadret fuldstændig. Hvad fanden sker der, mand? Skal du danse? Mm. Kæft, mand. King er blevet syg, du. Total alvorlig, mand. Begynd bare at kaste al sin mad op i går og alt muligt. Jeg fik bare mega paranoia, mand. Ind i en taxa og ud på et eller andet stinkerdyr til. Hospital, så dyre hospital, ikke? Du skal lade det lukke, mand. Nedetur, hva'? Ja, totalt. Skal du med senere til en reception? Kommer nogen, man kender? Ja. Hvem kommer? Du kommer alle sammen, tror jeg. Skal du med? Ja, klar. Hvad tid? 12-tid. Klar. Jeg henter dig her. Ja. Gør. Fedt. Gør. Ses. Mm. Hvad har vi her? Boliviansk. Boliviansk? Hvor meget skal du bruge? 4 gram. 2800. 600 gram. 2800. 700 gram. Fuck, man! Ja, så? Go for okay. It, man. Okay. Lad dig over den ligge, man. Ja, det skal jeg med kort. Nej, jo, jeg skal. Jeg skal sgu ikke betale for det her. Der er skidt, man. Der er halv pris i øjeblikket. 55. 700. 700 for den her. Hvad så? Skal du købe? Total hæftig. Det er power, det herfra. Total med sig. 5500, så får du også 100 bønder med. Hvad så? Kan du klare 100? 100 hvid? Hvis det er løve måske, så. Det er det. Til hver en tid. Jeg får det i morgen. Du ringer bare, så handler vi. Jeg skal bruge pengene hurtigt. Selvfølgelig. Så. Hvem med køle? Nej, hvad skal jeg bruge en grønne til? Med en ny telefon. Kan du klare en ny telefon? 800. Hvornår skal du bruge den? Om en time. Om en time? Ja, okay. Så mødes jeg om en time. Skal jeg bruge 4? 4 styks. 800 til mig. Kan I ikke modregne i morgen? Så skal jeg fandme også have penge. Ja, selvfølgelig. Godt. Okay. Ja, lad os se. Kom. Det er din hund. Jeg lurer dig lægge, mand. Hvad siger han pressefotografen til dig? Jeg vil gerne vide det. Ja. Han spurgte, om jeg ville skulle den af på ham for en plov. Han troede, det var en eller anden lude. Er du ikke det? Jeg er champagnepige. Hvad er forskellen, om de har nakket for 3.000 eller 300?
Der er meget stor forskel. Jeg kan blive alt muligt. Jeg gider bare ikke. Hvorfor er det så vigtigt, om du er det ene eller andet? Jeg mener, så længe det kører, det er i orden. Du har det sjovt med det, du laver, så fuck det andet. Jeg gider ikke snakke om det. Jeg tror sgu, han er derovre.
Hallo? Hallo, hvem er det? Det er Thies her, mand. Hey Thies, det er Frank af Danmark her. Ja, Wagwan Trump. Hvad? Wagwan, men det er Wagwan. Men der er afstillet med mig, der er ikke en mand mere, der gør en rigtig mand. Godt, how is the, hvordan er vejret? What is the weather? Hey, Frank. Ja, jeg ved det godt, hvad det er. Kan ikke. Frank. Det er nu lidt, sagde jeg. Hey, for lidt dope. What? Frank. Kom nu her. Frank. Hvad med Rita? What about Rita? Well, jeg kan ikke stå og være ånden på mig, mand. Jeg står snart i telefonen. Hvad? Har det bare så dårligt. Frank. Fæk, sagde jeg, Mark. Hvad vel? Jeg står snart i telefonen, mand. Hvad laver du, mand? Åh, det er en skide junkie deroppe. Skide junkie! I morgen? Ja, jeg kommer tomorrow. Fuck, man. Hun skulle have været i dag. She's today, man. No, but it won't go. We have a party with her, man. A long time we don't see her, man. So she down in Denmark tomorrow. Yeah, okay. All right, then. Look, yeah, ses, Thies. Hej. Så Milo, det er Frank. Oh, hej Frank. Hvordan går det? Mm. Ja. Hey. Ja. Kæft mig, jeg er pisse travlt. Er du travlt? Er du travlt? Ja, så jeg kan ikke komme i dag. Ja? Så du er for træt for mig, ja. Jeg har en masse, jeg skal ordne. Du kom ikke i går, ja? Har Radovan ikke fortalt dig, hvad der skete i går? Ja, det er ikke godt, ja. Men du skal komme. Nej, men Milo, prøv lige at høre. Du skal komme. Milo, prøv lige at høre. Jeg kan ikke komme i dag. Kom nu, ja. Så snakker jeg kan bare ikke komme i dag, okay? Med de 50, ja? Så kommer du ikke til at gå igen, okay? Hvad så? Hvad ser du? Og en taberfilm. Med Johnny Depp. Hvad var det? Hvad er det? Er der noget i vejen? Er du sur eller noget? Frank? Hvad er det? Frank, hvad er det? Du kan da åbne og kigge. Tak for det. Tak. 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 Hvor er din laktose henne? Ja. Inde i hvad? Jeg kan ikke finde skidt, hvad du siger til mig. Hvor er laktosen henne? Fuck. Kan du ikke købe din egen laktose, mand? Jeg har da ikke tid til at købe min egen laktose. Hvor er din laktose henne? Jeg skal bruge den. Okay, jeg skal bruge portion på op nummer 4. Godt. Er den ved at dø? Det ved jeg ikke. Lægen siger, at han måske ikke kan dø. Frank.
Jeg vil gerne have, at du kommer derop. Jeg har ikke tid. Du tager en vogn. Frank, vil du ikke godt tage med mig derop og være derop sammen med mig? Ja, okay. Jeg skal nok være der. Jeg kører dig derop. Og vi skal ned på vejen først, og så tager du en vogn hjem, for jeg kan... Frank, jeg kan ikke blive der! Ud. Ud. Frank, hvad med mig? Hvad med dig? Jeg skal ikke stå herude, mand. Det regner også lidt lige med. Ja. Ses. Det er min penge. Vi skal ud på hospitalet. Hvad for noget? Det er King, han skal opereres. Hvad er det? Du er bare så meget alene, du er. Jamen, han er ved at dø. Men så vil jeg skal bruge dem nu fra. Du har bare vidst det hele tiden. Altså, hvad fanden? Hvad skal du med ud på hospitalet? Altså, ved du hvad? Jeg skal ind, så jeg skal bare have de penge nu. Jamen, jeg har dem ikke. Du er bare så langt ude. Jeg ved ikke, hvor jeg skal. Jeg skal bare have de penge, okay? Hvad er det? Hvad så? Frank, hvad er du gang i? Gang i hvad? Du er blevet fuldstændig sindssyg, mand. Sindssyg? Er der nogen, der er sindssyg her? Nej, jeg skal sgu ikke nogen steder. Hurtigt, Frank. Går du, Frank? Ja, jeg kan gøre så af, mand. Hvad sker der med dig? Skidt. Sker ikke noget. Jeg har haft nogle problemer. Du kom ikke i går. Jeg havde ikke pengene i går. Hvorfor sætter du mig i sådan en situation, mand? Amilus siger, for fattig fejl, jeg skal have de penge nu. Vi har et alvorligt problem. Jeg kigger forbi senere, så snakker jeg selv med Mille. Du ved jo, at jeg skal have de penge nu. Jeg har 100 gram hvid heroin, der er for 100.000. Er det det? Hvad har du fået det fra? Får du have dem? Ja. Så ved du det. Bliver du på laktose, Frank? Skal jeg have laktose? Det er vigtigt. Sødt, siger du? Sødt, siger mig, kom her, okay. Hvad laver du? Hvad er du besvindt med din idiot? Først laktose. Og så badepuller, Frank. Du burde rive bænken i glæskallen ud af dit forbandede svin, mand. Du får én chance, Frank. Én chance til. To timer skal du lægge 230.000 på bordet. Forstået? Det glæder svin, mand. Pust i gang. Lidt af mig. Så flink. Vi kunne være det. Jeg ved det ikke.
Kom afsted. Tag en vogn. Skylder mig nogle penge. Nej, Frank. Jeg skal have mine penge nu. Jeg er lige snart, hvad jeg gider. Jeg skal have mine penge. Hvad siger du? Jeg skylder nogle penge, er det det? 20.000. Jeg har ikke nogen penge på mig. Du kan ringe først. Telefon? Hvor er der en telefon? Der er ikke nogen telefon her. Hvad har du? Jeg har for 20.000. I lort og pis, du. Kom med her. Du får den der. Hvis du har ringet først, så har jeg haft penge til dig. Der er for 20 kilo der. Hej, mor. Hvordan har du det? Jeg har det meget godt. Hvad laver du for tiden? Ikke noget. Eller lidt af hvert. Prøv at finde noget arbejde. Er du sulten? Sikker? Ja. Jeg kan hurtigt du skal ikke lave noget. Har du nogen penge? Jeg skal bruge nogle penge i dag. Til hvad? Det er nogle penge, jeg skylder væk. Hvor meget? 230.000. Jeg skal have dem i dag, eller så... Har du? De der mennesker, kan du ikke snakke med dem? De er til at snakke med. Det er sådan nogen, der gerne vil have, at man betaler dem. Jeg har 6.000 her, dem kan du få. Skal du have noget at gå? Jeg bliver nødt til at løbe. Hvor er min dåb? Hvad fanden sker der? Hvor er min dåb henne? Hvad snakker du om? Hvor er min heroin? Jamen, du har fået den, mand. Jeg fik bagepulver. Hvad kommer det med bagepulver? Arh, for satan! Tjekker du ikke dine varer nede? Hvad sker der, mand? Har du ikke tjekket varer? Jo, jeg har tjekket varer. Hvorfor kommer du til med bagepulver? Hvad? Du har ikke fået bagepulver. Jeg fik bagepulver. Det er dem, som jeg har fået, mand. Stop! Hvor var det i går? Hvor var det i går? Nu, hvor var du i går? Jeg ved det. Hvor var du henne? Jeg var hos Lasse. Lasse Lakken? Ja. Det er sikkert dumt.
Amsterdam. Hvad er der nu gang i? Jeg skal have din coke og dine penge. Du er ikke rask, mand. Hold da fast. Så er det rigtigt, hvad folk går og siger til dig? Du er totalt langt ude. Hvad? Hvad fanden er der sket med dig for? Det er jo dybt latterligt. Tænker du på fra? Helt ærligt. Hvad så? Så er det nu, Frank. Hey, Frank. Jeg skal imod, du kommer ikke kunne hjælpe. Har du en gun, Frank? Hvad? Du plejer sgu da ikke gå med gun. Hvad skal du med en gun, Frank? Hvad? Skal du i krig? Kom, vi kører en tur. Jeg skal bruge noget mere tid. Kom. Du får 30.000, hvis du lader mig gå. Rano, uzmi to govno, uzmi to sad. Halo, Franke. Hey, hey, Franke. Frank. Hej, Franke. Jeg har 59, dem kan du få. Hej, Frank. Hvad har du? Jeg har 59, dem kan du få. 59, ja. Frank, du spiller mig. 230.000. Det er den, som du skylder mig, ja? Sig den, ja? Sig den. 230.000. Ja? Hvad? Du har sagt, ja. Okay. Jeg skal bare have 2 dage. Hvorfor nu? Jeg skal have 2 dage, så kan du få dem. Frank, ja. Så 1 dag. Frank, du flipper ud. Jeg skal bare have 1 dag. Men næste år var det, at de gjorde en outage næste år. Ja? Outage også, ikke? Okay.
Har du en lille bil, ja, udenfor, ja? Har du nøglen, ja? Skal vi sige 60.000, ja? Siger vi det, Rasha? Det er okay, ja? Ja, okay, ja. Kom med den, ja. Den, ja? Okay. Det næste, der, næste titan, den. Hvad skal vi sige? Rasha, pomogne mi, molim. Daj, daj, samo. Šta je to? Ma daj, šta je? Ma dat ćemo dva cama kurac, jeba. Dat ćemo kurac za to, znaš. Šta je to? Damo 500. 500, je da okej 500, je? Ha? Brano, je da okej, ha? 500, je? Da je 500, je? Je, o, noj hir, ali ve? Ha? Je noj hir. Evo se 500, je? Okej, vi har noj, ja. Vi kører, Frank, ja. Vi kører, ja. Så har jeg 700. Ja, Victor, se, du hun er. Hey, daj, molim te, daj, daj se jedne, daj, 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 ono. Imaš ono, e, su, Franke, ja te dva, ono. Sto faka, a, Franke. Okay. Mihale, ne? Ok, oso, oso, vade, nije ova tres, je? Sto kom je den, je? Ti ba oba hotelet. Ok, hendem. Rašo, odeš? Dovezeš, nema problema, je? Može. Ok. Hej, Frank. Ingen problema, je? Så bare, ono, Rasha kører og henter den, ja? Han kan ikke hente den, der er et problem med det. Hvad for noget? Der er et problem, hvis han skal hente den. De udvælger kun nøglen til mig. Er det et problem igen, ja? Ej, det skal Rasha, han skal hente den. Han kan ikke hente den, mand. Der er et problem. Kan du ringe? Kan du ringe til hotellet? Så ring bare, ja? Metro, god aften. Er Ulrik der? Ja. Lidt øjeblik. Nej, desværre. Hvornår kommer han? Vil du være, han er først tilbage senere. Kan jeg tage imod en besked? Jeg har et problem mere. Kan jeg høre den her? Det, hvor mange problemer du har? Han er der ikke lige nu, men han kommer senere. Men hvor mange problemer du har? Er det ikke problem, ja? Der er et problem, at han ikke er der lige nu. Vi må hente den senere. Et problem! Nasta, Rasho! Karaj ga mamu mu jebe, man! Sad onako, za pravo jebe! Dole jebe! Jebe ga! Majku mu jebe! Frank! Boje mi nu, Frank! Hey, Rasho! Rasho, ne pizdje! Jeg har ikke gjort noget galt, man! Jeg kan ikke høre den, eller hvad? Skal vi snakke, Franke? Ha? Det kommer nu, ja. Brane. Rasha, Brane, ja. Så ved, du har ikke gjort noget forkert, ja? Frank! Du er min ven, Franke! Og du fik, ja. Du fik 50.000, ja. Du kom ikke, ja. Jeg har ikke lavet problemer med dig, ja. Jeg tror mig, at 50.000 ligger på hotellet. 50? Du har sagt mig, Frank, du har 59. Jeg mener også, jeg har... Næste, du har fucket. Du har fucket mig. Næste, du fucket. Brane, husk mig gaiten. Nej, husk mig struju. Han fucker mig. Nej, resumier, Sjøren, men jebe mig. Jebe mig. Men nej, jeg rekker mig 59, rekker mig 50. Sad sam popisdu. Frank, du fucker mig. Du fucker mig. Kom nu, Franke. Fortæl historien. Kom. Franke. Kom med den, ja. Har vi noget selvpapir, eller hvad? Kan vi putte på cyklen, ja? Det kan vi køre hele natten. Er det her fint, at du fortæller historien, eller hvad? Hvor skal du, ja? Kom on, man. Hvad er I? Ha? Jeg har stået dig. Hvorfor sagde jeg til videre for at give dig penge? Hvad for noget? Hvad for noget? Vil du skaffe nogle penge? Det er godt, ja.
Hvorhen? Hvad? Hvad laver du? Fortæl en historie, ja. Kom her. Tag sig lidt sammen. Frank, kom her. Hvad? Tro mig. Og så prøver jeg at købe mig ned i Amsterdam. For at sælge videre. For at skaffe penge til dig. Det er den, ja. Jeg har ikke prøvet at snyde på noget tidspunkt. Ej, fuck ja. Så det er der, ja, Frank. Lille fuck, ja. Du hører bare... Hvad er det, ja? Er det ikke den, ja? Nu skal jeg vise dig, ja? Nu skal jeg vise dig, hvad vi laver, ja? Min lille tyve, ja? Er det sjovt? Du er næsten i markedet, ja? Du er næsten i markedet, ja? Du er næsten i markedet, ja? Kan vi vise ham, ja? Nu skal vi vise Frank, ja? Nu viser vi dig, ja? Lille fucker, ja? Lille fucker, ja? Gør den bare min rik, ja? Fuck you! Fuck you! Hvad er der sket? Fantastisk. Mm. Af hvem? Nogen. Hvad så nu? Så skal jeg væk. King døde i går. Vil du med? Vil du gerne have mig med? Ja. Jeg vil gerne have dig med. Hvorhen? Bare ikke til Sverige. Heller ikke til Jugo. Hvor vil du hen? Så er vi just banging. Du kan bare holde her.
Der er 12G. Du får det for 10.000. Ni. Okay. Vent her. Hey. Ja? Frank? Frank? Er det dig? Ja? Hey. Hvordan har du det? Hvorfor? Fordi vi har et problem. Vi? Det er forvildt nu. For mange mennesker snakker om os her. Dårligt for mig, Frank. Dårligt for dig. Frank. Det er min ven. Vi skal løse den, ja? Frank. Hvad har du tænkt dig at gøre? Hvor meget har du nu? Omkring 70. Okay. Kom et penge. Og vi er kvitt. Vi tager ikke afsted. Det er okay nu. Ja, der er ikke noget problem. Hvad fanden skal jeg i Spanien?